Aktuel poesi er svær at kapere, for en dag er den fortid, og så betyder den ikke en skid. En dag er jorden fortid, og så betyder vi ikke en skid. Fattigdom er nutid, og det betyder ikke en skid. Aktuel valuta lader vi os rundbarbere. Tak for brudt euro. Hvornår er du pseudo? Hej Mickey Mouse. Du er død en dag, og så går du til bunds til havs. Han var kendt som en internationalistisk hård og uretfærdig betjent. Men nu bliver han kun husket for sit tarvelige tegnefilmsparlament. Det er fremtid, og det betyder da i hvert fald et eller andet. Fortid, så betyder vi ikke